I Danmark er det lovligt at købe sig til sex, men de prostituerede, er det frivilligt arbejde, eller er det et arbejde, som de er tvunget ind i? Man oplever det mange steder som et bordel og massageklinikker og på gaden. Men vi er blevet nysgerrige på, hvorfor det er, at prostitution ikke er blevet lovligt i Danmark, og hvad det er, vi gør for at undgå menneskehandel. Derfor er vi på vej ud til Nordjyllands politi, hvor vi skal snakke med Lars Jensen, for at høre omkring, hvad de mener om menneskehandel og prostitution. Ja, hvor meget er I sådan ind over prostitution og menneskehandel så? Meget ved med prostitution og menneskehandel gør, det er jo, i dag er det et fokusområde hos os. Prostitution, så har vi selvfølgelig nogen, men det er lidt sværere at bevise. Det er lidt sværere at have med at gøre, fordi hvis man møder en prostitueret, og man får, hvad skal vi sige, når vi laver kontroller på de forskellige bordeller, også rundt omkring, og og finder ud af, hvad skal vi have med, og hvordan skal vi lave det her. Og så få dem til at fortælle os, at de er handlet. Det er så svært. Ja. Fordi, hvem vil sige, hvis du ved bestemt, at du får klippet en finger af, hvis det er sådan, at du fortæller det her. Hvor svært er det så, tror du? Pænt svært. De skal sweet-talkes en del for at få dem til at sige, hvem der har gjort hvad. Og de ved godt, jamen jeg bliver lige skrevet for det her, og så vil de videre, og så vil de smide ud af det andet. Ved du sådan, hvor udbredt prostitution er? Ja, prøv lige at kigge i Ekstrabladet. Ikke også? Ja. Det er verdens ældste erhverv, og alle, det er noget mænd, de gør, og kvinderne, det lever af det. Ja, så når man snakker menneskehandel, ved du, hvor sådan udbredt det er i Danmark? Jamen, som jeg siger, alle vores flygtninge er rent faktisk, hvis vi antager, at de er handlet alle sammen, så er det et kæmpe problem for os. Ja. Men sådan hænger tingene sammen i den tredje verden, det er, skal man et sted hen, så får man penge for det. Ikke også? Og der er ikke nogen, der gør noget. Der er ikke nogen, der stryger en skjorte i et land, eller i et andet land, uden at man får penge for det. Der er ikke nogen, der flytter en centimeter, uden at få penge for det. Sådan er det. Det er en helt anden kultur, vi har. Men de deciderede prostituerede, der handler, dem har vi nok lidt svært ved at sætte. Der er mange mørketal i det her. Men det er jo nogen, ikke også? Det er det. Der er nogen, hvor man tager, hvad skal vi sige, hvor man tager deres pas fra dem, hvor de er tvunget til det her. Ikke? Men det er så svært, det er meget mørkt. Jeg har ikke nogen idé om, hvor stort det er. Men det er et af vores fokusområder i politiet, hvor vi i dag har handel på prostitution og menneskehandel samlet. Ja. I politiet gør vi, hvad vi skal. Vi laver en indsats i det her, velvidende, at vi måske ikke får det helt store udbytte af det her. Ikke også? Og det her det er også en lidt skidt situation, fordi de piger, der er i det, nogle af dem har valgt at gøre det en fri vilje, andre de er tvunget til det, og vi kan ikke få noget ud af det. Tidligere i dag sendte jeg en mail til politikerne Louise Riisager og Peter Hallgren, hvor vi aftalte, at vi skulle mødes og snakke omkring, hvad deres partier mente om menneskehandel og prostitution. Lige nu er jeg på vejen for at snakke med Louise Riisager og Peter Hallgren om, hvad deres parti mener om prostitution og menneskehandel. Hvad mener jeres parti om prostitution? Hvorfor? Lige nu der synes vi faktisk, at de regler, vi har, er okay inden for området, men der kommer jo en gråzone inden for det, i og med, at når man tager det der trafficking med ind over, så får vi en gråzone, hvor vi ikke helt synes, at strafretten er tilstrækkelig. Ved I sådan, hvad der vil ske, eller hvad tror I, der vil ske, hvis man sådan ulovligt gør det? Jeg tror, vi vil opleve, at det bliver ved med at foregå. Også så det bliver mere i de skjulte, og det bliver meget mere det der, hvor at, der står nogen foran de prostituerede og tager en stor del af deres indtjening. Hvilke samfund, som gør for at forebygge det. Jeg tænker, at vi kan oplyse en masse om det og forberede vores unge mennesker på, at det her det forekommer, og man skal tage afstand fra det. Vi kan få indprintet en god holdning og etik i samfundet omkring. Hvad mener jeres parti om prostitution, og hvorfor? Jamen altså, helt grundlæggende mener vi jo prostitution nok et spørgsmål om, at det er et fattigdomsproblem. Jeg kan altså sige det ofte, at det er jo mænd og kvinder, der lader sig prostituere, fordi de mangler penge eller på den ene eller anden måde. Ja. Der er en diskussion om, at der er en gruppe, der synes, at det skal være lovligt at købe sex i Enhedslisten. Cirka halvdelen af medlemmerne, og cirka halvdelen af medlemmerne synes, at vi ikke skal lave strengere straffe i Danmark og flere straffe, ikke? Fordi straffe det hjælper som regel ikke noget som helst. Jeg synes måske, at der godt kunne gøres noget mere, og specielt at det offentlige kunne godt gå ind i
og understøtte nogle af de der, som i øjeblikket i høj grad bygger på frivillighed, ikke? Og så måske det så bliver en offentlig kroner, der i højere grad finansierer sådan noget som Reden, København, lignende steder, hvor de projekter kan få lidt fred og ro og så videre, og måske komme ud af det. Jeg har lige været inde og snakke med politikere om, hvad deres parti mente om menneskehandel og prostitution. Og vi fandt frem til, at menneskehandel er et stort globalt problem, som der skal gøres meget mere ved, og prostitution er en diskussion, som der kan tages op igen og igen.